Kan I høre mig? Det lyder godt nok. Sådan. Det var bedre. Nu kan jeg også høre mig selv. Det er meget. Jeg har valgt et lille emne, der hedder den færdige og den ufærdige kristendom. Men grunden til, at jeg gjorde det, det var, at da Jan han ringede til mig og spurgte, om jeg ville sige nogle ord i dag, der talte vi om, hvordan det kan være, at kristendommen egentlig er så relativt upopulær nu om dagen. Og det gælder i hvert fald i den protestantiske del af verden, mens det er noget anderledes i de katolske. Men det som, det som Jan også nævnte, det var, at hvis man nu går til en messe med sind, krop og ånd eller spirituel udvikling, så kan man købe buddhaer i alle størrelser og farver og udformninger, mens Jesus Kristus, ham kan man ikke rigtig købe. Og det er jo også sådan inden for Martinus åndsvidenskab, at der er mange, der er rigtig glade for de kosmiske analyser, men de dele af analyserne, der hænger sammen med kristendommen, dem er man ikke så begejstret for. Og så må man jo spørge sig selv, hvordan det kan være. Det jeg typisk hører, når folk de omtaler kristendommen, det er, at de siger, at der er sket så utrolig mange mørke gerninger i kristendommens navn, der er ført krige i kristendommens navn, og der er jo også hele inkvisitionen, som jo er i det hele taget et mørkt kapitel i Europas historie. Martinus skriver noget om det i Livets bog 1, stykke 61, og det han fortæller, det er, at da kristendommen eller Jesu rene lære skulle udbredes i verden, der bestod verden stort set af barbarer og konger, der mest af alt i virkeligheden var røverhøvdinger. Og deres moral var jo, at man skulle hævne sig, og det højeste lys eller den højeste lykke, den kunne man opnå ved at falde for sværdet. Og så kom Jesus lærer jo, der siger det stik modsatte, og det er klart, at de her mennesker, de ville jo ikke kunne antage Jesu lærer i dets rene form. Og derfor, siger Martinus, så var man nødt til at iblande noget barbarisme i kristendommen, for at den overhovedet kunne vinde indpas. Han siger det på den her måde, direkte citeret, for at trænge igennem dette panser af mørke, der herskede i verden, måtte kristendommen selv trække i et panser. Og det er selvfølgelig derfor, at der er foretaget så mange mørke handlinger i kristendommens navn, men det vi snakker om nu, det har jo selvfølgelig ikke noget at gøre med den fuldkommende kristendom. Kristendommen er selvfølgelig grundlæggende en lys verdensimpuls, og Martinus fortæller noget om det på en meget interessant måde på rådsmøderne, hvor han også siger, at kristendommen det har faktisk ikke noget med præster og alt det der at gøre. Og nu vil jeg citere lige et par citater, hvor han fortæller, hvad kristendommen i virkeligheden er. Han siger, og kristendommen har jo lavet kolossalt arbejde i verden. Alt hvad der er humanitet, Røde Kors, Fredsliga og hjælp til ulande, hjælp til katastroferamte, forsorg med gamle og alt det der, det er jo en masse kristendom. Og om de humane ateister, siger han, de dyrker ikke nogen gud, men de har en glimrende humanitet. Hvad er det for en humanitet? Jamen, det er jo kristendommen fra dengang. Der er ingen tvivl om, at de tidligere liv var de kristne. De har været med i kristendommen dengang, deres hjerner kunne tage dette at leve på dogmerne. Og dengang har de fået indøvet en vis humanitet. Så det, Martinus egentlig siger, det er jo altså, at det, selvom der har været de her mørke gerninger, så er det jo kristendommen, der har indført humaniteten i de kristne lande. Noget andet folk ofte siger omkring kristendom, det er, at de kristne fortællinger, de er så naive. At der er jo heller ikke nogen i dag, der tror på, at jorden er blevet skabt på 6 dage selvfølgelig. Men her tror jeg bare, man skal forstå, at disse på overfladen naive fortællinger i virkeligheden er udformet af højt udviklede væsener, og at de er tilpasset det intelligensniveau hos dem, der skulle bruge disse her fortællinger. Og historien om, at jorden er skabt på 6 dage, det er jo selvfølgelig det er folk, der har levet på jorden for over 4.000 år siden. Og som jeg har forstået det, nu kunne jeg ikke finde det sted, hvor jeg tror, jeg har læst det, så derfor så siger jeg, som jeg har forstået det, så er de 6 dage jo i virkeligheden slet ikke 6 dage, men det er spiralkredsløbet 6 riger, altså planteriget, dyreriget, menneskeriget, visdomsriget, den guddommelige verden og salighedsriget. Det er det, der i virkeligheden er Guds skabelse. Når de kristne fortællinger bliver for naive, så er det så ikke et udtryk for, at de er forkerte,
Men det er selvfølgelig et udtryk for, at der er behov for en ny og højere verdensimpuls. Og det er jo derfor, at kristendommen er kommet i de tre faser, med det gamle, det nye og det tredje testament. For det tredje er der mange, der siger, at de ikke bryder sig om kristendommen, fordi at den officielle udgave af kristendommen jo er, at det er en trosreligion med ritualer og ceremonier og røgelser og det der. Disse ting, de er jo i virkeligheden båret af følelsesenergien. Og efterhånden, som udviklingen tager til, så er det jo intelligensenergien, der bliver udviklet, og så kan folk ikke tro mere, og så ønsker de logisk sammenhængende analyser eller tankerækker af verdensalten. Og det er jo netop det, som Martinus er kommet med. Der har så været disse, kan man sige måske, disse problemer med kristendommen, men det må jo være udtryk for for ufærdige faser i kristendommen. Alting, der skal udvikles, må jo gå igennem, som Ingemar jo også nævnte, må jo gå igennem nogle ufærdige faser, indtil det når sin fuldkommenhed. Og problemet opstår, hvis man bedømmer kristendommen ud fra dets ufærdige faser, i stedet for den fuldkomne kristendom. Og man bedømmer jo heller ikke et æble i dets umodne fase i juni-juli måned, hvor det smager surt, men man venter til æblet er modent i august eller det tidlige efterår. Og her må vi også bare sige, at kristendommen i dets færdige tilstand jo er noget helt andet, og det kan vi slet ikke nå at komme ind på på 10 minutter, men formålet med det tredje testamente er jo selvfølgelig, sådan overordnet set, at vi skal blive kristusvæsener og udvikle det rigtige menneskerige. Og Martinus siger for eksempel om kristendommen, at det er lykkens og salighedens livsfundament i verdensaltet, og at kristendommen er den højeste videnskab i verdensaltet om verdensaltet. Og reelt så skulle man jo ikke tro, at der var nogen, der kunne have noget imod den slags ting. Men hvis altså konklusionen må være, at det folk ikke bryder sig om ved kristendommen, det er forskellige manifestationer, der foregår i kristendommens ufærdige faser. Og vi må også tro, at folk de dybest set ikke holder sig for øje, hvad den virkelige eller fuldkommende kristendom er. Tak.